Jeg har brugt bibliotekerne rigtig meget. Det har jeg altid gjort. Lige meget, hvor jeg har været i verden også. Så har jeg gået på biblioteker og kirkegårde. Det er det første, jeg går til, når jeg kommer et nyt sted hen. Jeg bruger online-medierne til at gå på biblioteket med. Og omvendt. Så jeg finder noget, måske på nettet, som jeg siger, det vil jeg gå nærmere ind i, og så går jeg på biblioteket. Eller jeg går på biblioteket og siger den anden vej rundt. Så jeg bruger det ping-pong. Jeg har et specielt forhold til biblioteket, fordi jeg har svært ved at læse. Mig og min tvillingssøster, Grete, sidder hun sjov nok. Vi måtte høre meget om det der pandekagehus, men det er en anden historie. Hvorom alting er, så var vi ordblinde, men vi havde en god lærer i skolen. Og han fandt ud af, at vi var ordblinde og ikke idioter, fordi det blev man stemt som dengang. Og det vil sige, at jeg var meget opsat på at læse, plus at min mor hun brugte meget smarte tricks, at hun sagde, at alt, hvad der var på bibliotekerne, det var forbudt for børn. Det måtte jeg ikke læse, det var meget farligt. Det, så hun brugte omvendt psykologi, hvilket virkede, fordi jeg er idiot. Hvis jeg skulle vælge mellem biblioteker og computeren, så ville jeg til hver tid, måske fordi jeg er et gammelt røvhul, vælge bibliotekerne. Fordi jeg går lige og rører ved tingene og mærker dem. Og det er en anden måde, du går på opdagelse på et bibliotek, fordi det er den virkelige verden. Den anden, det er out in space, cyberspace. Det er en anden måde at opleve på, at du kan gå ind og hive en bog ud og sidde og bladre i den og sådan nogle ting, og gå rundt og gå på opdagelse. Det gør du fysisk på en anden måde, end du gør med på nettet. Fordi på nettet, du bliver ikke bombet med tåbelige reklamer på biblioteket, og det synes jeg er fedt.